Jeg hedder Bjarne Sørensen. Jeg er vækstkonsulent i Vækstur Syddanmark, hvor jeg arbejder med salg, markedsføring og strategi. Jeg oplever måske 25 gange om året, at en virksomhed ansætter en forkert sælger, og det er dyrt for virksomheden. Det koster måske i direkte udgifter 500.000 om året plus mistet salg. Der kan nemt gå et år før, at sælgeren tjener sin egen løn tilbage. Og det vil nok overraske en del ejerledere. Det der jo er vigtigt, det er, at en ny sælger får en god indføring i virksomhedens produkter selvfølgelig, men også i kulturen, lærer de medarbejdere, han også kan samarbejde med, godt at kende. Og så i det daglige arbejde, at han har en god sparring fra sin chef, og det kan være en salgschef, men det vil jo i mange tilfælde være ejerlederen. En ejerleder er jo i rigtig mange tilfælde en person, der har rigtig meget forstand på produktion eller en service, det han har skabt sin virksomhed på, i højere grad end han har det på salg. Så det er faktisk en helt ny faglig disciplin, han får ind i sin virksomhed, og det stiller selvfølgelig nogle krav til ejerlederen at være en god sparringspartner på en faglig disciplin, som han ikke selv kender ret godt. Hvis jeg skulle give tre gode råd, så vil jeg sige, punkt 1, det er, at man er omhyggelig i ansættelsesproceduren. Punkt 2, at man er omhyggelig med forventningsafstemning. Og punkt 3, at man har løbende målopfølgning og sparring. Thank you.